Kampa vil jo rigtig gerne have produkter til næsten hvad som helst. Noget af det, som er nyt på hylden her, det er et solsejl. Det har tidligere kunne fås både i 300 og 400, det kan det stadigvæk. Nu fås det også i en 500 version. Og det, man kan sige, det bliver ikke meget nemmere end det her. Det tager altså ganske få minutter at slå det op. Det fylder ingenting, og det vejer ingenting. Hvis man ønsker det, kan man godt få det med sider, hvis man har brug for det. Men man kan sige, er man i syden, hvor der er monstervarm, så er det altså meget fedt der med, at man kan få noget gennemtræk. Men hvis man vil have det, bruger det i Danmark for eksempel, og har brug for noget til måske at tage vinden, så kan man altså få sider på. Man kan ikke få nogen front på, fordi så vil det være ligesom at have kan man sige, et regulært fortil. Men det er altså, man kan sige, det er let, og det er hurtigt, og det er super smart, og det kan gå til som sagt både i den 300, 400 og 500 version.